Efter 4,5 års arbejde er konservatorerne på Statens Museum for Kunst ved at afslutte renoveringen af et af museets pragtværker, Gottorfer Codex. Værket, som består af 4 bøger, er lavet i midten af 1600-tallet af den tyske kunstner Hans Simon Holzbecker og havde til formål at dokumentere haven ved Gottorp Slot. Men hvad er formålet med værket i dag? Hvorfor er det så vigtigt at bevare? Vi spurgte seniorforsker og museumsinspektør ved Statens Museum for Kunst, Hanne Kolin Poulsen. Gottorper Codex er jo et dokument fra fortiden. Og det er et dokument, der viser, hvordan man opfattede naturen i midten af 1600-tallet. Og det er vigtigt for os at vide noget om, fordi vi tror jo i dag, at vores naturopfattelse ligesom er den rigtige eller naturlig. Og der er det godt at se, hvordan at på et andet tidspunkt har man opfattet naturen helt anderledes. Og det kan ligesom perspektivere vores naturopfattelse i dag. Så tilbage ved konservatorerne gør vi status og ser nærmere på sidste del af processen. Status på Gottorfer Codex er, at vi har restaureret alle bladene, alle malerierne, alle 364 pergamentblade, og nu er vi nået til bogbindene. Det helt særlige ved bogbindene er, at de skal kunne fungere som en brugsgenstand. De skal kunne åbne og lukke og tåle at blive taget frem. Altså, de er jo lige så gamle som værkerne, der sidder inde i. Så det har været den hensynstagende til, at det både skulle være have den gamle patina, men samtidig også kunne tåle at blive håndteret. Det, der var problemet med bogbindene, var, at de var meget stive i oplukket. Og når man så åbnede bøgerne og forsøgte at vende bladene indeni, så knækkede farvelaget. Og det, vi så har gjort, det er, at vi har gjort oplukket i bøgerne meget, meget smidigere. Så nu kan man åbne dem, uden at risikere at ødelægge farvelaget, det vil sige ødelægge malerierne. For at kunne få opbygget permens kant her igen, må vi først åbne op spejlet her, og så få taget det her skin ud igen, som er blevet slået ind. Men for at vi kan få noget styrke tilbage i det her stykke, så jeg kan mærke, at det bukker herinde. Faktisk helt herinde, så bliver jeg nødt til at løsne lidt op først i de her lag. Og så tage det sådan lidt lag for lag. Jeg kan sige, her kan jeg godt komme ind, og så kan jeg ligesom gå længere ned igen og løsne op. Jeg kan måske komme herind næste gang. Jeg bliver nødt til at være sådan lidt voldsom i det. Og så kunne jeg så give den sprøjten her. Der har jeg noget metylcellulose. Den her. Så kan jeg så ligesom komme ind. Nu kan jeg kan også måle mig frem. Det er nogenlunde derind, jeg vil gerne vil. Så sprøjter jeg simpelthen noget ind. Med det her pres på, vil jeg så lade det tørre op til i morgen. Og når jeg så vil tage dem her af, så vil det stykke igen have fået en stivhed, der vil kunne være med til at beskytte bladene på bogen. Det, jeg skal til at gøre nu, det er, at jeg skal sætte et nyt stykke skind ind, i stedet for det her stykke skind, som mangler her. Så derfor så vil jeg lige tegne den her op. Sådan der. Så har jeg et stykke her, som har den form og den størrelse, det skal have. Det, jeg gør nu, det er, at nu har jeg så overført den her lille lap, størrelsen af lappen, til en stykke skind. Og det, jeg vil gøre, det er, at jeg vil skærfe det, og det betyder simpelthen, at jeg vil skære kanterne sådan tynde, sådan så overgangen mellem det nye materiale, altså det her, og det gamle materiale, når jeg klipper det på, den bliver meget sådan flydende, sådan en flydende overgang, så man ikke kan se, at der er nyt og gammelt, der sidder sammen. Det gør jeg med min skærfkniv. Sådan en skærfkniv skal helst være vanvittigt skarp, sådan så man kan få helt den der helt fine overgang. Så den vil jeg sætte på heroppe på permen i første omgang. Og så når den sidder fast, så kan jeg lukke det her op omkring og lukke den igen. Så jeg giver den noget klister herover. Det er metylcellulose, det her. Det er sådan en tapetklister. Sådan der.
En af de ting, vi har fundet ud af i konserveringen af Gottorfer Codexen, det er, at nogle af bladene de har de her brune striber. Og vi har fået analyseret dem og fundet ud af, at det er blyhvidt. Og grunden til, at de er kommet der, det tror vi, at det er enten pergamentmageren eller kunstneren selv, som har givet den gang hvidtelse, fordi at pergamentbladet sikkert ikke var hvidt nok. Og vores problem i dag, det er, at blyhvidt er giftigt. Og det vil sige, at vi kan ikke bare røre ved med vores fingre. Vi er nødt til at bruge handsker for at kunne gøre det. Der er ikke adgang for alle mennesker, bare sådan, man kan komme ind for gaden og kigge på bøgerne. Det kommer der desværre ikke. Men vi har gjort det, at vi har fotograferet dem alle sammen i en god digital, en meget, meget høj digital opløsning. Og de er faktisk tilgængelige på vores hjemmeside, så man kan gå ind og bladre i dem på hjemmesiden. Og man kan også zoome ind på dem, så man kan se de gode, flotte detaljer også.